Velkommen her i mit køkken. I dag der skal jeg lige vise dig, hvordan man laver nogle rigtig fine farverige meringskys. Til det der skal vi bruge en meringsmasse, og den har jeg allerede lavet. Og der kan du i øvrigt finde video og opskrift på det i linket, der ligger ind heroppe i hjørnet. Men særligt i dag der skal jeg vise teknikker til, hvordan man får nogle fine farver på de her meringskys, og hvordan man kan pensle indersiden af en sprøjtepose med lidt pastafarve osv. Det skal nok blive rigtig, rigtig fint. Jeg håber, at I synes, det er sjovt. Lad os se og komme i gang. Jeg vil tage den her meringsmasse, som jeg har her, og lige dele i tre dele, for jeg skal både bruge hvid, rød og blå masse. Jeg har her på bordet noget udstyr, som jeg skal bruge til at lave de her små meringstoppe. Jeg har nogle forskellige tyller, nogle koblere, som man kan putte ind i sine sprøjteposer. Så har jeg min røde og min blå pastafarve og nogle pensler, som jeg skal bruge til at pensle indersiden af sprøjteposen. Nogle af de her kys skal jo bare være hvide, så nu vil jeg lige få den hvide meringsmasse op i den ene af sprøjteposerne. Det var en klar. Tanken er, at jeg vil pensle indersiden af posen med en lille smule pastafarve, for at give en ret fin effekt på de her kys. Men jeg vil også gerne have, at meringsmasserne her får en sær nuance af lidt lyseblå og lidt lysrød. Derfor vil jeg lige indfarve forsigtigt. Jeg bruger en meget lille mængde pastafarve. Det vender jeg meget forsigtigt sammen. Nu har jeg foldet siderne ned på min sprøjtepose rigtig godt, så her indenunder der sidder min tyl og min kobler. Så vil jeg lige pensle indersiden af sprøjteposen her med en lille smule rød pastafarve. Jeg bruger lige det, der sidder i låget her. Det er meget lidt, der skal til. Det var endnu en pose, der nu er klar. Således, det var tre poser klar nu til at blive sprøjtet op på bagpladen. Så er det bare at være kreativ. Så fik jeg lov at have det lidt sjovt med meringsmassen. Der er jo ingen grænse for, hvilke former man ligesom kan male med den her masse, så det er jo bare at sætte fantasien fri. Nu vil jeg bage dem i ovnen 110 grader i 50 minutter til en time. Jeg vil lige holde øje med, hvornår de slipper papiret. Sådan. De er sådan dejligt sprøde udenpå og en lille smule seje ind i, lige som jeg synes, de skal være. Tusind tak, fordi I havde lyst til at se med. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se, hvordan man kan lave sådan nogle små, fine meringskys. Husk, at I kan dele billeder med hashtagget AnneMette Foss,
så kan jeg følge med i, hvordan det går hjemme i jeres køkken. Du må også meget gerne like videoen, hvis du synes, den er god. Subscribe på kanalen, hvis du har lyst til at få mere på min hånd. Og husk nu at bruge kommentarfeltet nederst på siden, hvis du har nogle spørgsmål. Vi ses i næste video.